Danmarks største solcelleanlæg er lige nu på vej i Skive. Det er Skivehus Skole, der er udvalgt til at lægge tag til projektet, og håndværkerne er i fuld gang. Det er ikke småting, der foregår på taget af Skivehus Skole. I vores timer er der nogen, der går rundt op på taget og hører musik. Ja, håndværkerne har gjort deres entré, og når de forlader skolen igen, er der 2.000 kvadratmeter solcelleanlæg på skolens tage. Der er mange sydvendte tage. Der er tage nok til, at vi kan få et rigtig stort solcelleanlæg. Solcellerne skal i løbet af efteråret gøres til en del af fysik- og matematikundervisningen. Lige over deres hoveder der bliver der produceret strøm. Det tror jeg, det giver en stor bevidsthed om, hvor tingene kommer fra. Selvom eleverne endnu ikke er gået i gang med energiundervisningen, har de ret godt styr på solcellernes funktioner. Vi får strøm fra solen af, og så kan vi bruge det til tv og alt det, vi skal se i skolen, og lys og strøm. Så kan man nemlig få billigere, så man måske ikke betaler så meget for strømmen. Skive Kommune har forpligtet sig til at reducere CO2-udslippet med 3% om året, og solcelleanlæggene er et af midlerne til at nå det. Når Skive Kommune investerer så mange penge i solcelleanlæg, skyldes det to ting. Dels på grund af miljøeffekten, det har solceller, men dels på grund af, at vi har fået tilskud fra energinet.dk. Tilskuddet er på 22 millioner kroner, og kommunen har selv betalt 23 millioner. Og eleverne, de ser også fordele i solcelleanlægget. Det er dejligt, og så forurener vi heller ikke jorden. Når anlægget er færdigt, er det børnehaven ved siden af skolen, der skal have et solcelleanlæg. Inden året er omme, skal Rådhuset og biblioteket i Skive også udstyres med solcelleanlæg.